Goddag og velkommen til Hvad skød du den med? Vi tager til Skærbæk Mølle golfbane ved Ølgod på en dejlig sommerdag. Så nu går vi en runde, så ser vi på det. Den er kort og skæv, ja den hælder lidt til højre, så den bliver svær at få i hul. Så sig mig lige, hvad skød du den med? Vi spiller fra 10.56 i dag. Det er den anden længste tee, og der er 341 meter til pinden. Og så laver jeg sådan noget lort. Ja, den kunne ikke være meget bedre. Hold kæft, en sukkerbold. Ej, det er drømmen. Ej, det var fandme lækker. Nu er hjernen lidt dårligt. Du kunne gøre det værre. Sindssygt. Hvordan fanden kunne du gøre det værre end det der? Ja, vi kommer hjem. Ah, fin ret, den ærgerlig lige Ja, rammer. der var der ellers god der nærmest. Ja, den havde været god. Trælsgren, der var der. Ja. Ja. Lidt mere over mig. Ja. Yes. Okay. Par 5, 470 meter. Den er god. Ej. Det er meget venstre. Ja, den burde ligge lige i smørhullet han. Ej, den bliver toppet, mand. Det er i hvert fald sandkast. Der. Du har bedste bold, så du tager kameraet. Ah, det er flot det der. Det er fandme lækkert. Pis. Hej. Satans! Det var det. Nå. Okay, igen. Du kan tilbage igen, den her. Nej, Den er også ridser i alle mulige. Den er pisse dårlig, den bold. Hul 3, par 4, 267. kom vi ikke. Rul for satan. Jeg tænker for meget lige pludselig. Og længere den anden. Satans! Ja, så drej for satan. Nej. Kommer vi igennem? Den må du også godt have været længere. Hold. Nej, den kører meget. Den får også meget. Yes, vi er videre. Ja. Hul 4, par 4, 358 meter. Hvad? Jeg tror simpelthen, at prøve at slå for hårdt. Jeg gør det samme. Ja, og pis. Hvad du laver? Nogle hammerslag. Ja, men jeg kan ikke komme ind under den. Ja, Hvor det været længere. for meget og for skæv. Det er flot. Bare gør den færdig. Okay. Hul 5, par 3, 155. Ja, står derovre.
Så skal der graves efter guld. Der ligger den lort der. Du drømmer ikke om, hvad jeg fandt over i hækken. Hold kæft, man. Lækker hold. Man til, bare i rød. Det var godt. Jeg kan lide den her færdig for Bogey. Bogey. Ej, det er for hårdt. Nej, det er for hårdt. Nå, Bogey'en var sikret. Par 5, 453 meter. Okay, Lige præcis sådan der. flot. Ja, den er god. Jeg ved sgu ikke, om den kørte i bunkeren. Men den er også god. Den er altså kort nok, du. Skæv. Story of my life. Hvad fanden var det? Den bremser alt for meget. Det er altså flot på det. Ja. Satans! Hvor lang er den? Jamen, det er en par 5, og der er 486 meter. Ej, det er flot. Det er ikke i dag. Fuck noget lort, mand. Skal man fandme også dreje det? Ja, lige der jo. Alt for meget. Sæt på. Ja, men... Ej, hvor er jeg badet til den, mand. Nå. Vil du skyde den i? Par 3, 140 meter. Ej, jeg skulle være med til venstre. Det er sgu flot. Det var lige der. Yes. Den kører ud. Ja. Pis. Ej, det... Ej. det har været frækt, den der. Hvad fanden var det nu? Nej, det var lort, mand. Ej. Ej. Det var ned ad bakke, hva'? Ja. Par 3, 111 meter. Og Patrick han har lige betalt for hole in one. Hej jo. Hej jo. 9 foran 50.000. Ja, der får sgu for meget vind nu. Den røg i Direkte i seng. sandkassen. Jeg ramte et hul. Ja, det tænker jeg. Ej, hvor kort, mand. Det er så fint. Er mine bedre? Par 5, 483. Hvad fanden slår du den ligesom et jern? Ja. Nå. Dejlig sikker bold. Ja.
var bedre. Så det var flot. Pis. Hvad fanden var det også for et lyd, der lige kom? Det er ham der hoster. Nå. Det lød fucking, jeg troede fucking lige, der var sådan en æsel eller ged. Ikke æsel, men ged. Får. Det er flot. Ja, Det er lækkert. den var god. Ja. Yes, du kører bare. Der er sindssygt meget sand i der. Kæft. Han satte sig. Par 3. 125 meter. Vel gerne derovre da. Men jeg føler ikke helt, altså jeg kan ramme bolden i dag. Jeg tror det er fordi jeg har de her bukser på, de er for stramme. Ja, jeg føler mig også... Nu tager jeg dem lige af. Se, det der, det er flot. Den er den der. Er der hole one her? Øj, Den er god, hva'? det er lækkert. Tæt på dig. Ja. Par. Det er flot, tror jeg. Ikke? Jo, det er der. Det kører på greenen, ja. Lækkert. Så ruller den lige lidt ind mod hullet. Hvad? Ja. Okay. Ja. Det er flot. Nå. Okay, man. Er det en birdie? Ja, stærkt. Birdie! Par 4. 277. Ja, tak. Hej. Jeg fik lige flækket lærkereden derhen. Ja, men jeg kunne mærke, der var et eller andet med min opstilling, der ikke lige var, som det skulle være. Du vælger over i det der. Du ville også sidste gang. Nej. Den kom direkte ned Den igen. ramte lige toppen der, Ja, og den tog bare al farten. den ser god ud. Den drejer godt, den der. Ja. Ej, Ja, det er flot der. Det er fin længde. Og den bremser bare. Et par på den. Par på det. Yes. Par 4. 384 meter. Slap af. Flot. Gør det igen. Værsgo. Tak for lån. Jeg skal ikke bruge den mere. Nej, kan jeg forstå. Og den drejer flot. Ja, jeg drejer for meget. For langt, mand. For helvede, kammerat. Ej. Og for kort. Det er for kort. Nej. Bogey. 502 meter. Det var den gode bold. Det er en Timothy, mand. Driver for en gang skyld. Det er flot. Du får lige ind, og så bounce til højre. Nå. Det er fint. Så lige bounce ind. Jo. Nå. I går fik vi luksusbøffer.
Det er da frækt nok. Nu kommer jeg lige rullende. Ej. Ja da, det var godt, du lige hjalp med på vej. Par 4. 317. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Jeg kan ikke mere i dag. Der er ikke mere krudt i de arme. Ja, den er god. Det er problemet. Ruller af green. Fuck. Vi tager din. Ej, hvor den drejer, mand. Det er et flot pot. Stensikker høj. Stensikker bogey. Sidste hul. Hul 18, par 3. 145 meter. Lækker udsigt her. Det var meget god. Ja, det var faktisk endnu bedre. Det var endnu den sidste, man ved bare, det er den, der lugter. Ja. Nej. Kæft, mand. For! Vi tager din. Det er sgu flot. Ja. Det er flot. Det er flot. Par. Tak for spil. Tak spil. Så blev vi færdige i Skærbæk Mølle med at gå en runde på deres 1800 golfbane. Ja. Det gik jo egentlig meget godt. Gjorde det ikke? Dårligt. Lortedag. Noget gik rigtig godt, det synes jeg. Ja, det gik okay, men jeg synes, der var mange dårlige slag, men banen i sig selv, det er en af mine favoritter. Klart. Jeg synes, af de 5 baner, vi har af 11 til, der er det den her, der er flotteste naturmæssigt. Ja, der er lyng, og der er høje nåletræer, og der er åbne vidder, og det er fedt. Dejlig bane. Ja. Så er der hul 18, hvor man går over en sø, det er også mega nice. Så. Ja, og lækkert klubhus, der er ude over vandet. Gode faciliteter, synes jeg. Ja. Og vores dag, den endte med en score på 81. 81. Ja. Det er okay. Prøv at se, om vi kan slå den. Vi ses derude. Tak for nu.